Hey, fedt du ser med. Sidste gang i syltetøjsvideoen, der var jeg lidt inde på det her med, at vi handler til en hel uge og gør ved. Jeg tænker, at det prøver jeg da lige at lave en hel udsendelse på. Så lad os prøve at kigge nærmere på, hvordan det plejer at foregå. Det kommer her. Okay, vi skal handle til en hel uge. Vi plejer gerne lige at starte med, hvis nu jeg har nogle møder, eller jeg tror ikke, jeg har nogle møder, men vi skal nok øve på torsdag, så der skal vi nok have nem mad, eller hurtig mad. Nej. Og så går vi og laver pizza. I morgen? Torsdag. Ja, vi skulle lave det onsdag. Okay, så pizza onsdag, for så har vi nem mad torsdag. Det var en god idé. Okay, når vi laver pizza, så laver vi den gerne delvis hjemmelavet. Det vil sige, vi køber en færdig bund. Det gider vi af urensagelige årsager måske ikke lige til at lave selv. Nå, men så plejer vi at komme noget kød på, selvfølgelig noget oksekød. Vi kommer noget skinkestrimler eller tern eller kyllingtern eller sådan et eller andet på. Hvad kommer noget? Der kommer selvfølgelig ost på. Det plejer vi med at komme på. Noget ananas. Camilla er vild med ananas. Det kommer hun på. Det er jeg ikke så vild med, så det springer jeg over. Det er sådan en hel masse ting. Og så dejen skal selvfølgelig gerne være en fuldkornsdej. Okay. Mandag, tirsdag. Er der noget, vi har lyst til? Jeg tænker... Lige før vi skal ud og have fat i bøgerne, eller hvad? Til inspiration. Nej, jeg fatter ikke. Jeg synes bare altid, man bliver så idéforladt, når man skal sidde og tænke sig selv til at finde på et eller andet. Altså, jeg synes virkelig, mad, det er virkelig svært. Altså, det vil bare være nemmere at bare proppe noget i skrutten, og så bliver man mæt. Altså, men det er bare, vi skal ligesom også være det rigtige, og vi skal have masser af grøntsager, og vi skal det ene og det andet. Så det har jeg stadigvæk ikke vendet mig til, efter at have fået sukkersyge. Jeg tror, vi har sådan nogle rodfrugtsnitter, eller hvad hedder sådan nogle i fryseren. Så kan vi måske bruge dem, og så kan vi tage noget kotelet eller kylling eller et eller andet. Altså fritterne, eller hvad? Ja. Kan vi gøre det? Det kan vi måske gøre i morgen. I dag. I dag. Rodfrugt, fritter med noget kød. Skal der være noget kylling? Det kan det godt være. Lad os gøre det. Med hensyn til kød, så må jeg sådan egentlig spise mere eller mindre det hele. Men det er klart, der er noget kød, der er bedre end andet. For eksempel kylling og kalkun, som er mørt kød. Det er bedre for mig at spise end sådan en stor, fed okse. Et eller andet med fedtkant på osv. Så det må godt være lavt på fedtprocenten også. Og fredag skal vi til fødselsdag, så der skal vi ikke lave noget, eller hvad? Gratis mad. Men så har vi mandag tirsdag tilbage. Vi skulle også gerne have noget med noget salat eller noget grønt. Det burde vi faktisk have hver eneste dag. Men når vi siger pizza, det måske... Man kunne godt spise salat til at komme noget grønt på. Men jeg tænker, hvis vi nu købte ind til en god gang salat mandag, så kan vi genbruge det meste tirsdag. Så skal vi ikke bare have et eller andet, vi kan spise en masse salat til. Men kylling i dag, så det gider vi ikke igen i morgen. Så hvad skal vi finde på? Vi kunne også i stedet for salaten, må vi lige se, kunne også lave en blomkålsris eller et eller andet. Det er sådan lidt mere gængs til det hele. Salat passer selvfølgelig også til mange ting. Udfordringen er, at sådan noget som kartofler, som man normalt vil spise til alting, det skal jeg helst undgå. Der er meget stivelse i, og der er en masse ting i, som jeg helst ikke bør spise. Så det er ofte noget med at finde ud af, okay, vi tager bare nogle grøntsager til. Nogle frosne grøntsager, vi lige smider i en gryde og varmer, eller friske grøntsager, vi damper, eller en god gang salat eller andet. Men så bliver det tit bare grøntsager og kød. Salat og kød. Og så er det bare svært, altså, fordi man gider ikke spise kylling eller kalkun hver dag. Okay, så salat. Hvad med sådan nogle fyldte peberfrugter? Det er længe siden. Eller farserede peberfrugter, hedder det. Ja, så er det også til 2 dage. Det er jo perfekt, så. Farserede peberfrugt med salat. Sådan en gang farserede peberfrugt eller fyldt peberfrugt, det er faktisk ret nemt. Det er bare lige en gang kødsovs ind i en peberfrugt. Eller et par peberfrugter. Og så lige tippet af, lige drøs en lille smule revet ost henover. Så det er super godt.
Nå, men så har vi det hele ugen. Skal vi så ikke bare se at komme afsted? Jo da. Fedt. Jeg laver lige en brændegård. Det er meget dårligt vejr alligevel. Nå. Hvis du lige undrer dig over, hvorfor jeg sagde, at jeg lavede en brændegård, så er det fordi, at ham, der hedder Henrik Brændegård, som har videofabrikken, som bor ovenpå vores firma, han har tit lige lavet den her, og så skiftet kamera. Så det vil jeg også lige prøve lige for en enkelt gang. Jeg smider dit link til hans kanal, så du lige kan se, hvordan han gør det. Nu er vi simpelthen bare på vej ud og handle. Normalt handler vi bare i den lokale Rema 1000, men i dag der skal vi lige have lidt flere ting, og vi skal lige ud og kigge på noget på vejen, så vi kører et smut til Middelfart og handler derude. Vi skal i hvert fald i Lidl, og så kører vi sandsynligvis i Føtex bagefter og køber de lidt mere almindelige ting. Vi synes ikke altid, at Lidl har lige præcis det, vi har brug for, så det gør vi. Så er vi i Lidl. Kvinder og blomster. Jeg har aldrig rigtig forstået Lidls kassekoncept. At man køber sine varer, så skal man stresse helt vildt meget for at skynde sig noget at pakke dem. Det er måske bare mig. Det var en tur i Lidl. Så skal vi lige videre til en tur i Føtex. Okay, jeg har rimelig tæt her. Et lille tip til mere motion i hverdagen, hvis man for eksempel er sukkersyge. Hold på den parkeringsplads, der er længst væk, når man nu skal helt herover. Det giver en lille bitte smule ekstra motion, men hvis man nu gør det hver eneste gang, så kan det være, at det løber op i sidste ende. Så har vi lige lidt ved at købe et kilo og delt ud på to gange. Smart. Cocktailpølser. Hvorfor er det altid så svært at finde dem? Meget kredsen, når det kommer til æbler. Men de her Pink Lady, de smager godt. Dem kan vi godt lide. Meget rart, man sparer en masse penge. Man sparer en masse tid, fordi man kun skal handle én gang. Men de der poser der, de er bare kæmpe store og vejer et ton.
Og vi glemmer altid at tage poser med, så vi skal altid købe nye poser. Så vi har altså en ton af poser derhjemme. Derudover går det meget godt. Nu skal vi bare hjem, og så skal vi have sat varerne på plads i skabe og køleskab og det hele. Og så er vi good to go resten af ugen. Eller næste uge. Apropos næste uge, så næste gang, der bliver en lille special, fordi jeg har tilmeldt mig Stafet for Livet. Og hvad det er, og hvad der kommer til at ske der, det kan du se meget mere om på søndag. Så kan du nu have det rigtig godt, indtil vi ses næste gang. Tak fordi du så med. Hej så længe.